Ja. Vi er nu en halv time fra det store mål, DM i foreningsudvikling. Så er det jo, at vi gerne skulle vinde. Og fremadrettet skal vi så arbejde med. Ja, altså vi har faktisk her på turen aftalt, at vi skal en tur til vejen og have en rundvisning. Sådan så, at vi kan få sat os ind i, hvordan de drifter vejen, faciliteterne. Og så skal vi have en temadag i Hårde med Jakob og med Lars fra DGI. Og så skal vi, når vi kommer hjem, også finde ud af, hvordan vi skal have lavet en konstruktion til det videre samarbejde mellem foreningerne. Kom længere ind. Helt ind foran. Så skal du med. Så er vi alle sammen. Ja.